Jeg elsker at konkurrere, og jeg behøvede ikke at tænke mig særlig meget om. Det var kun et spørgsmål om mester ville give mig fri, og så fik jeg hurtigt at vide, at det var skiffer, som jeg skulle lave, og jeg elsker skiffer. Vi har det jo med fra både første, anden, tredje og fjerde hovedforløb, det vil sige det brede spektrum i uddannelsen. Opgaven er meget fri, især for H4-eleverne. Der er 4 hold, og der er 4 forskellige løsninger. Men niveauet her er rigtig højt, også især fordi de kun har 2,5 dage til at arbejde i. Ja, det fedeste er egentlig at se, hvor meget forskelligt blikarbejde vi laver rundt omkring. De forskellige løsninger, folk har fundet på, og sådan, altså hvor altid arbejdet i sidste ende er. Jeg ser nogle virkelig dygtige unge mennesker, som er i gang med at uddanne sig. Plus, at vi har nogle skoler, som er sindssygt dygtige til at også uddanne dem. Så her viser vi det hele, at skolerne, den måde vi uddanner på, er fuldstændig unikt i Danmark. Man synes, det med hold synes jeg også er meget fedt, det der med, at man skal have førsteårslærling med for at lave tagrenden inden på naturen. Og så kommer andenårslærling, der laver udluftningssætten, der skal sidde på mit tag, som man så skal arbejde ind i. Det synes jeg er meget fedt, det der med, at man skal arbejde alle sammen. Jamen, jeg synes samarbejdet på vores hold det er gået rigtig godt. Vi hjælper hinanden, hvor vi kan. Nu er ham, der har lavet hætten her, jeg har sat i mit tag. Han har været lidt hurtigere færdig, så han kan så hjælpe mig eller Mads, der går ved siden af. Lige med de små ting, vi har brug for at lige få en ekstra hånd til. Vi har fået 3 af vores sponsorer til at bedømme opgaverne. Så torsdag til middag, så bedømmer de opgaverne og kårer den bedste vinder i kategorien bedste blikkenslager, som er H4-eleven, og den bedste skole. Jeg synes, det har været mega fedt at være med, og ligesom også kunne se, hvad de andre forskellige byer kan, og ligesom udfordre sig selv med, at nu skal man virkelig gå i dybden med den her ene ting. Det har været fantastisk afholdt. Vi er trætte nu alle sammen. Det har været nogle lange dage, men jeg har været ekstremt benådet over deres interaktion eleverne imellem, også på tværs af skoler. Vores undervisere får virkelig meget med hjem, når de har været i sådan en sammenslutning. Og så viser det jo den styrke, som vi får igennem Craft Nations samarbejde. Det er jo 4 skoler, som samarbejder på tværs. Og et arrangement som det her havde vi ikke kunne gøre én skole. Noget af det, vi gerne vil gøre opmærksom på, er jo at vise fremtidige blikkenslagere, hvad godt håndværk og faglig stolthed kan gøre i sådan en konkurrence. Vi vil godt større ud, vi vil godt have flere med, altså andre skoler også. Og så vil vi have langt flere af de unge elever forbi, altså dem, der går nu på grundforløb 1 og grundforløb 2. Så kan det være, at vi kan få dem til at få øjnene op for et fag, de måske ikke selv havde tænkt, da de startede på skolen.